Vi skal prøve at se, om vi kan finde en løsning til det her integrale, hvor vi benytter en teknik, der hedder partiel integration. Og ideen ved partiel integration, det er at finde et integral, der er skrevet på en bestemt form, nemlig med to ting, der er ganget sammen. Og lad os tage den ene del herover x, og kalde den for u af x, og så den størrelse herover kalde den for v mærke af x. Så har vi altså, at u af x, den er lige med x, og vi har, at v mærke af x, den er lige med e i x. Godt. Så for at komme videre med den her teknik, så skal vi have bestemt mærke af x. Der kan jeg skrive, hvad den værdi er i feltet herover, og vi skal også finde en værdi for v af x, hvor vi ikke har mærket med, og værdien af det kan jeg skrive over i det her felt. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Når vi skal finde u mærke af x, så skal vi tage den afledte af x, det vil sige, vi får et tal. Skal vi finde v af x, så skal vi egentlig integrere den her størrelse i x'et, men det er en stamfunktion, det vil sige, det er en af de standardfunktioner, vi kender. Og lige præcis med e af x, eller e opløftet i x'et, den er sådan, at differentierer man den, eller integrerer man den, så får man sig selv igen. Så det bliver e i x'et, der skal stå i det her felt. Godt. Det man så kan gøre ved, eller det man anvender ved partiel integration, det er, at hvis man har et integral, der kan skrives på den her form med en funktion ux gange v mærke x, integreret med hensyn til dx, så er resultatet af integralet det samme som ux gange v x, så minus. Og så kan man flytte det her afledt fra v af x over på u af x, sådan at der nu står u mærke x gange v af x. Og det her med at flytte den afledte fra v af x over til u af x, det gør nogle gange integralerne noget simplere. Så lad os prøve at se, hvad vi får ud af det i det her tilfælde. Jeg vil gerne have, at i kassen her skriver værdien af u af x gange v af x, og så minus, og så skal jeg tage integralet af, og så det, der nu står herover, nemlig u mærke af x gange v af x. Og når vi har gjort det, så kan vi se, jamen, hvad når vi frem til med resultater her. Og det er egentlig stort set bare at sætte ind i de, med de værdier, vi har fået tidligere. U af x, det var x, og så skal jeg gange med v af x, det var e opløftet i x'et, så det var den første boks. Så har vi herover u mærke, det var den, der stod heroppe, det var et ettal, gange med v af x, det var e i x'et. Sådan der. Og det her, det vil man nok forsimple til e opløftet i x'et, så man tager ikke rigtig ettallet med. Så det vi når frem til nu, det er, at vi har x gange e opløftet i x'et minus integralet af e i x'et med hensyn til dx. Hvis man så integrerer det her udtryk, så vil jeg gerne have, at I skriver resultatet her. Og jeg fylder lige resten på her. Og hver eneste gang vi har et integral, så får vi også en eller anden konstant på. Det skriver jeg lige her. Det får jeg lige et øjeblik til. Resultatet af det her integral, det er også e i x'et. Så det vi egentlig er nået frem til, det er, at det integral vi starter med, nemlig x gange med e opløftet x'et med hensyn til dx, det er det samme som x gange med e opløftet i x'et minus e i x'et plus en eller anden konstant c. Og så langt så godt.
Det kan vi tjekke, at det rent faktisk er det rigtige, ved at differentiere på begge sider. Så hvis vi først differentierer udtrykket herover, så lad os prøve at se, hvad vi får ud af det. Vi skriver det lige op her, helt møjsommeligt. Det er sådan, at når man først integrerer noget, og så bagefter differentierer det, så går differentieringen ud med integrationen, og så ender vi bare ud med det udtryk, vi startede med. E. Eller x gange e opløftet i x. Så det var den ene side af ligningen. Så lad os se, om vi kan differentiere udtrykket herover. Og det bliver så jeres opgave. Så se, om vi kan finde den afledte af x gange e i x. Det var det første led herovre. Så skal vi også finde den afledte af minus e i x. Og til sidst skal vi have fundet den afledte af vores konstant. Den er størrelse c. Og i alle tilfælde vil jeg gerne have, at I skriver resultatet i de tre bokse, der står her. Og så sætter vi resultatet sammen bagefter. Det får jeg et øjeblik til. Skal vi differentiere den her op, skal vi anvende kædereglen. Så først har vi det første led. Vi differentierer så ganger vi den anden led på, så det giver et e i x. Og derefter så skal vi beholde den her og differentiere den anden del. Og lægge det til, så vi får e i x plus x gange e i x. Så det var det første herop. Så skal vi differentiere den her ned. Minuset, det er en konstant, så den kan vi beholde. Og e opløftet i x, differentieret, det bliver e opløftet i x, så der sker ikke det store. Og når vi differentierer en konstant, får vi 0. Så langt så godt. Og det vi så mangler at gøre, det var at vi skulle lægge alle de her tre led sammen. Og hvis vi lægger det sammen, så får vi e i x. Sådan der. Plus x gange e i x minus e i x plus 0. Altså det samme som x gange e i x. Og det er jo den værdi, vi gerne vil sammenligne med herover. Så det hele det ser ud til at passe. Så langt så godt.